Goddag derude, Brisse her. Velkommen til endnu en video her på YouTube-kanalen. Velkommen til en video, hvor vi skal snakke lidt om de to ting her. Det er to diplomer, som tilhører en ung knægt på 11, der hedder Gustav Sejrup. Han vil nok hellere kaldes for Gulle, da det er nok det, hans venner kalder ham. Men han har to børnerekorder, tror jeg faktisk, det hedder. Og det, han har rekorden i, det er at jonglere. Det går nok på ét ben, men han har taget 220 jongleringer på ét minut. Så forestil dig, at du skal stå og jonglere med en fodbold og lave 220 på ét minut. Og du har kun ét minut. Det er altså virkelig, virkelig imponerende. Og det er altså en børnerekord. Og så har han også en, som er lidt anderledes. Eller det er faktisk ikke anderledes. Det er faktisk lidt det samme. Det er bare på 3 minutter. Og der har han altså lavet 505 berøringer. Så det er altså det med 505 berøringer på 3 minutter. 220 berøringer på 1 minut. Og det er noget med, at der er folk på 16-17 år, der har prøvet at slå den her rekord. Og Gulle, han er altså kun 11. Og folk, de kan ikke slå den her over. Så det er altså virkelig, virkelig imponeret af en 11-årig knægt. Så Gulle, han var også med på min fodboldcamp i sommer på Brisecamp, hvor jeg selvfølgelig så ham. Allerede der kunne jeg se, at han kunne lave lidt af tricks med bolden. Men sidenhen, der har han øvet sig helt vildt meget, og han er blevet en del bedre. Så jeg glæder mig selvfølgelig til at se, hvad han har lært med bolden. Og så tænker jeg også, at vi skal prøve at se, om vi ikke kan slå den her på 1 minut. I hvert fald bare lige give det et forsøg. Men nu ligger vi lige dem her, så møder vi Gulle. Og så går vi egentlig bare i gang. Så husk at like videoen, hvis I tror, det bliver en rigtig fed video, og hvis I synes, det er fedt. Jeg har taget en 11-årig knæk, som kan jonglere så vidt med en bold. Så like gerne videoen nu, hvis det er stor pris på. Velkommen til. Tak. Du får lige den her. Så kan du lige holde den, og så kan du få hånden her. Det er ikke nemt på mig at give hånden med, med ingen hænder. Men det er jo imponerende der. Og hvordan har du trænet dig til at kunne slå dem her? Har du bare stået ude i baghaven? Ja, jeg stod i baghaven, og så jeg stod nede i skolen og så ud. Altså, jeg kom hjem fra skole, og så sagde min far, at ind i ugevisen, der så hun, der var en, der slog den rekord på 195, altså flest på 1 minut. Okay, så 190 var rekorden inden? 195. Så du har slået den med 25? Ja. Det er rimelig mange, er det ikke? Så tænkte jeg, så skal jeg ud og øve det. Så jeg gik ud og øve det, og så kunne jeg lave det. Okay. Du har selvfølgelig også trænet en del med bolden inden, så du kunne godt synge inden, så du startede selvfølgelig ikke fra 0. Men 220, det er altså virkelig, virkelig imponerende. Den på 3 minutter, den tænker jeg, den gider vi ikke forsøge på i dag. Det tager lidt længere tid. Yeah. Vi skal også se, hvad du ellers kan med fodbolden. Ellers så bliver det lidt hårdt for dig. Er du frisk på at i hvert fald bare give det et forsøg? Ja. Yeah. Og så ser vi, hvordan det kommer til at gå. Om du kan slå den eller ej. Ja. Yeah. Uanset hvad, så synes jeg i hvert fald, det er godt gået. Vi har fået lov til at låne kuben i Christiansfeld, hvor jeg er født og opvokset. Også, det er også her, du var med på Brisecamp. Yeah. Så det må vække nogle minder. Så lad os se, om vi kan gå ud og lege lidt herude på banen. Ja. Så tak til kuben. Og du har 220, så det vil sige, at du skal ramme bolden 220 gange på 1 minut. Ja. Eller mere selvfølgelig for at slå. Hvornår slog rekorden? Er det lang tid siden? Det kan ikke sådan 100% huske. Jeg tror, det var i efteråret eller sådan noget. Efteråret, okay. Ja. Så er det lidt tid siden. Ja. Og du har ikke trænet det så meget siden, eller? Nej, ikke særlig meget, har jeg. Altså, jeg vil sige, at det er flot bare, at du kommer i nærheden. Altså, jeg er slet ikke sikker på, at jeg overhovedet kan tage 220 på 1 minut. Jeg har så heller ikke prøvet. Men skal vi forsøge på det? Det kan vi godt. Og så ser vi, hvor mange du får. Ja. Altså tæller du selv, eller skal jeg prøve at tælle med? Eller? Jeg skal nok prøve at se, om jeg kan tælle det. Jeg prøver også at tælle, så må vi se, hvordan det går. Vi skal jo selvfølgelig have tid på. Ellers så står du bare og jonglerer. Jeg går ikke ud fra, at du både tæller jongleringer og tæller tid på samme tid. Det kan ikke. Okay. Og jeg går ud fra, at den tæller vel først, når du rammer den første gang op i luften. Ikke? Du løfter den op, og så gør du det. Ja. Er du klar? Ja. 3, 2, 1. Nu. Det var i hvert fald rigtig, rigtig mange. Jeg tror, jeg talte til 100, og så begyndte jeg at tælle forfra, så jeg fik det også til 190. Ja. Så 190, ja. Det er stadig meget, meget godt gået. Du er ikke helt tilfreds?
Nej. Du ville gerne have været over 200 måske, men... Nu er der gået et par dage, siden vi filmede ind i hallen. Vi skal nok komme tilbage til hallen lige om lidt. Men grund til, at jeg lige filmer her, det er fordi, at Gulle slog den ikke ud i hallen, men han har faktisk slået den her et par dage efter, hvor ham og hans far har filmet et klip, hvor han laver 226 på 1 minut. Nu havde han så også kun lige det ene forsøg inde i hallen. Jeg ved ikke, om de har brugt flere forsøg ude i garagen, eller hvor det nu er at filme, men de har sendt mig et klip, hvor han gør det 226 gange på 1 minut. Så det vil sige, at han har faktisk slået hans egen rekord. Og det vil jeg selvfølgelig lige have med her i videoen. Så husk selvfølgelig at like videoen, hvis I synes, det er fedt, at Gulle han har slået rekorden endnu en gang. Jeg tænker, nu grund til, at vi ikke tager flere forsøg, det er også fordi, vi skal lave nogle andre ting. Vi skal, yeah. vi skal lave lidt tricks og lidt til hinanden, så derfor yeah. så gider vi ikke bruge for lang tid på den her rekord. Du har slået den, yeah. og nu behøver du ikke at slå den mere. I hvert fald ikke i dag, så kan Nej. Du slå den ud i baghaven, hvis det er. Yeah. Så skal vi lave lidt tricks og lidt hygge, og så yes. se, hvad du ellers kan med bolden. Fede tricks, du fik lavet der. Du får altså lige en high five. Tak. Og du var kun 11 år. Ja. Jeg siger, da jeg var 11, der kunne jeg ikke noget i nærheden af det, du kunne. Men da jeg så blev 13-14 år, så skal jeg så lige love for, at der skete noget. Men så træner jeg også 2-3 timer hver dag. Ja, okay. Så en ting er, at man er 11 år, 13, 20 eller 25. Nu har du puttet rigtig mange timer i det, og det er også derfor, du er blevet så god. Men der er også mange, der siger, at om jeg har trænet tricks i 5 år, så har de måske kun trænet 1 eller 2 gange om ugen. Yeah. Hvorimod, jeg trænede jo 6-7 gange om ugen. Yeah. Og det svarer jo lige pludselig til, at jeg nærmest har trænet alt det, jeg trænede i 5 år, har jeg nærmest trænet på 1 år. Så det er for at sige, at altså, du kan faktisk blive lige så god som en, der har trænet i 5 år yeah. på 1 år, hvis du bare træner meget mere, end de gør. Ja, og det kan jeg jo se, at du har gjort. Og du minder mig også om en lille mini-Brite. Jeg kan selv huske, nu var du lidt yngre end da jeg startede med at lave tricks, men jeg kan selv huske, da jeg stod ude i baghaven og bare blev frustreret, og når det ikke lige lykkedes, man sparkede bolden væk. Der er nogen, der vil sige, at det er lidt skidt at blive frustreret nogle gange, men jeg har det også sådan lidt, at hvis man bliver frustreret, og man sparker bolden væk, selvfølgelig skal du ikke smadre ruder og sådan noget, men når man sparker bolden væk, så er det fordi, man virkelig gerne vil det, og så kommer man også tit hen til målet, og man lærer også tit det, man gerne vil i sidste ende, hvis man bare giver den gas. Så tit, så det er ikke skidt at sparke bolden væk. Nej. Ikke ødelægge noget, men man må gerne lige blive lidt frustreret en gang imod. Ja. Og sige, hvad der sker? Fordi så er det, man virkelig gerne vil det. Jeg kunne forestille mig, at du har gjort det mange gange. Er far blevet sur nogle gange? Ja, fordi han sagde, at du skulle lige tage det stille og roligt. Nu skal du lige tage det stille og roligt. Men jeg kan sige, sådan er det ved alle, der går virkelig op i det. Ja. Min far og mor, de er også blevet stiktosset før. Det var også en gang, der ødelagde jeg taget. Så det lærer man så af. Og det har jeg så ikke gjort siden. Nej. Jeg tænker, skal vi prøve at lave nogle ting til hinanden, så vi laver lidt tricks til hinanden? Jo. Så du har den afleveret til mig, og jeg har den afleveret til dig. Ja. Og så ser vi, hvad vi kan finde på. Ja. Okay, vil du starte? Jamen det kan du starter med bolden, så tænker vi kan lave den her, jeg så du lavede før. Ja. Den der, hvor du hopper ind under. Du laver den over til mig, og så laver jeg den tilbage til dig. Okay, jeg zoomer videre. Ja. Og så skal jeg tage den. Ja! Så skal jeg zoomer videre. Ja. Okay. Det var jeg ved at vælge, jeg kan godt sige. Det var meget, meget tæt på at vælge. Nej! Ah! Du blev ikke i tvivl, at du skulle tage den med foden eller med knæet. Åh, ja. Sådan. Det var ikke helt, når du var planlagt. Kan vi lige prøve igen? Det var god. Det var lige spot on.
Ej, det er vildt. Ej, det var ikke det, vi gik efter, men det var tæt på. Det er jo ikke det, det er min gulv. Det er min, det lå godt. Det lå godt. Den talte ikke, for jeg følte ikke rigtigt, at jeg kom rundt om bolden. Jeg følte, bolden var her, og så min ben gik her. Så vil du så godt igen. Den var bedre. Den var rigtig god den der. Så kører den bare her, Mulle. Det var rigtig god. Der følte jeg i hvert fald, at jeg kom rundt om. Ja, der var jeg sikker. Er du klar på en lille ting? Ja. En ting er jo at lave tricks med en fodbold, og du var også med på Brisecamp, og der spillede vi også fodbold. Ja. Så tænker jeg, for at folk lige kan se, at du også kan spille fodbold, så slår jeg en aflægning hen til dig, og så dribler du egentlig bare derhen af, og så håber du bare på kassen. Ja. Så må vi se, om du både kan drible og kan sparke. Ja. Du skal egentlig bare skyde udefra, så du vist ikke kan komme ind og drible mig. Jeg er rimelig sikker på, at den gik ind, for jeg synes, jeg kunne høre nettet dernede, og den der bagstolpe, eller hvad der er dernede. Det var en god en lige at slutte på. Når du også ramte stolpen derovre et par gange, og den ikke gik ind. Det er sindssygt bravt til sidst. Tak. Jeg træner du også meget spark? Er det noget, du godt kan lide? Ja, især til starten med den første, du lavede. Ja. Den røg ikke op i luften, men jeg lod mærke til, at den knækkede lidt. Ja. Så du har trænet lidt knækskud måske, eller? Ja, jeg har trænet lidt knækskud, men det er bare sådan, at jeg bare rammer med indesiden. Okay. Altså, jeg er ikke sådan tændig, som jeg har med resten. Men jeg har været sådan nede fra en multibane i formen, der var på, og så var der nede bare til en skud kun. Og der står du bare og sparker? Ja. Jamen, Gulle, tak fordi du gad være med, og super godt gået. Og fedt, du har de her to rekorder. Jeg kan se, der står børnenes rekordbog. Ja. Er der noget for voksne, ved du det? Er der nogen, er der en rekord for et minut ved de voksne? Det ved jeg faktisk ikke. Det tror jeg da, men jeg ved det ikke. Okay, altså, skal jeg være helt ærlig, så tror jeg ikke, at det er mere end din. Nu har jeg set dig gøre det. Altså dine tøjs, de er så små. Jeg ved ikke, om det er, fordi du har så små fødder, men altså, det kører bare sådan her. Jeg kunne ikke forestille mig en voksen mand, han kunne stå så hurtigt. Hvis I vil se mere til Gulle, så har du også en YouTube-kanal, hvor du poster lidt tricks og lidt af hvert. Sejrup hedder den. Det står herovre nede i beskrivelsen, så kan I gå og følge med der, hvis I vil se meget mere til Gulle. Ellers så husk at like videoen og abonnere på kanalen og tilføje mig og Gulle på de forskellige sociale medier. Og ellers så glæder jeg mig til at se dig til Brisecamp. Ja. Du skal med næste år, ikke? Jo, det skal jeg. Perfekt, men så glæder jeg mig til at se, hvad du kan med bolden der. Altså allerede det, du har udviklet dig siden Brisecampen til nu. Og nu er der altså et halvt år til. Ja. Hvor meget kan du ikke nå at udvikle dig? Rigtig meget, tror jeg. Det håber jeg. Jeg glæder mig til at se dig til campen. Men tak fordi du gad med. Tak. Vi ses derude.